Så er vi i gang. Er du scout? Det er det. Det går stærkt. Det går stærkt. Det går stærkt. Har du fundet nogen? Hvilke årgange til dig selv? Jeg kender rigtig mange. Nej. Det er til jeg er scout for vigtigt. Så også til senior det hele? Ja, det er så. Jeg skal også se en kamp. Jeg skal se to kampe i dag ud over den her. Er det ikke meget sjovt at være scout? Det er fint. Ser man jo fodbold og... Ja, men det er også god læring i. Jo. Og der gutter! Hvor højt tror du han er? 72 måske. Hvad med Meister? Jeg ved ikke. Jeg tror... Rå måske... Jeg tror Rå er højere end Niklas. Det ved jeg ikke helt. Damgaard er ikke en... Jeg synes cirka 1,70-1,79, ikke? Jo, det kan godt være. Jeg ved ikke. Godt presset, drenge! Jeres hold er altså virkelig lille. Hvad? I har et meget lille hold. Bare teknisk bedre end alle sammen. Hvis du spiller på vores hold, er det altså perfekt. Ja, det tror jeg også. Teknisk er jo også. Ja. Hvor jeg er så mere tonser. Det er tonser. Ja, det er rigtigt. Det er der, ikke? Jeg tror ikke, jeg har den samme kamp, som jeg havde i Troske. Ja? Jeg håber du, eller... Jeg håber det. Ja, det håber jeg faktisk. Tæt på, ikke? Han havde en meget god kamp. Jeg har været der før, ikke? Så jeg ved, at det er vigtigt at have lidt timer ude. Dumt det der. Pisse dumt at stå og skubbe ham. Når du har ham ude ved siden, så er det bare at holde ham ude hele tiden. Så laver han en fejl. Hvem er den bedste for jer så? Nej, prøv så det der her små. Det er... Det vil jeg sige. Cornelius er. Ja, det er. Han er pissegod. Jeg spørger en hold. Spørg mig. Ja? Spørg mig. Godt, Meister! Sådan. Lækkert. Kom igen. Godt kæmpe, drenge. Godt, Nick. Meget fint, at udtale, at skulle ikke have I er sikkert Jørgen, der skal lige drukkes op. Jeg ved godt, det er lidt hårdt. Det er resten af fint. Kom back. Nej. Indover. Ja. Ej, der skal ligge nogen.
Spiller ud, gå. Det skal man ikke gøre. Så brækker du i hvert fald minimum benet. Ja, det tror jeg også. Jeg tror faktisk, det er bedre at kaste ud herfra. Ja. Falde ned igen. Så det er bedre nok at kaste ud herfra. Ja, jeg tror også. Hvis der nu kommer ild over. Nick har haft en god situation indtil videre. Den er svær, den der. Den er virkelig svær. Det er bare en stressbeslutning. Det er ellers godt, det der. Jeg spillede central med 10 og kant og nu bak. Som bak, så skal man have sådan noget 5 eller noget. Som højre bak, så det er nummer 2. Jamen det hedder højre bak er nummer 2. 3 sekunder. Hvad har et kanonspark, som bare sparker? Tror du, han vil sparke den ind derfra? Ja, jeg tror godt. Og han gjorde noget der. Hvilke kampe skal du se? Jeg skal se den her. Ja. Så u 13. Ja. AB mod Slagelse. Så skal jeg se... hvad hedder det? 93 mod Næsby. Så er det de gamle hold, ikke? Nej, det er 93 19. Ja. Nej. 93 13 er mit gamle hold. Ja. Det er nogle af de gamle spillere, jeg har haft. Ja. Der er også to. De spillere, jeg skal scout på, de 2 spillere. Det er 2 spillere, som jeg har haft før. Det er 13. Hvad kalder han det? Teknisk? Hvem har du 13 spillere her? Ja. Det er bare... Det er ikke noget stort, det er faktisk en angriber. Så... Godt lasten, det er ikke meget godt. Hvad? Jo, det er også. Det er bare for at holde øje, det er ikke for at hente den. Det er bare for at kigge. Ja. Måske, altså, man kan også kigge for ikke at vil have ham. Så, eller hvis han nu ringer på et eller andet tidspunkt og siger, så har vi allerede nogle rapporter på det. En sort bil. Kom nu. Sparker. Nej! Sådan.
Hvem er der ham der Tinggaard? Super. Ja. Har han altid spillet her? Har han ikke været i Brøndby? Godt, Damgaard. Kom nu, Damgaard. Godt tænkt ellers. Ja. Godt tak, klar. Indover. Ja! Ja! Sådan, drenge! Øj, det er mine solbriller. Godt, Josef! Det var mine solbriller. Ja, det var mine, jeg har sådan nogle farbriller. Godt, Josef! Okay, Så var han skyld i mål. Hvad? Han skyld i det første mål. Dumt. Ja, det er rigtigt. Dumt. Det er også godt lavet af Niklas. Nu er jeg lavet fis med dig. Hvad? Nu er jeg lavet fis med dig. Det var for sjovt. Jo. Det går stav! Skavlen, det bliver meget Hvorfor? Hvorfor lyver du også noget? Det er ellers smart ting, det der. Ja. Ja, han er virkelig i topform. sviner bare hele Gladsaxe til. Det er bagsvær. Ja. Sådan ikke. Nå, jeg er helt med. Sådan. Hvad? Den er heller ikke så ude, den Nej, den er... så er den bolden hopper. Ja, det er rigtigt.
Nu er det helt perfekt vejr. Jeg kan godt tænke det der. Sådan. Sådan. Jeg skal godt løbe Damgaard. Det er godt lavet. Hvad? Han har sgu Ja, det skulle. Ja, han har spillet i Nordsjælland også. Også lige ved sådan af. Ja! Det er den forkerte spil, jeg skal på. Så er det skyld i begge mål. Nej, så er det sgu. Og der er Josef! Fuck, laver han? Nej! Hvad? Det er han ikke. Han forstår ikke. Altså han er lidt. Så han forstår nok ikke, hvilken situation han står i. Han vil være måske den, der er mest kynisk, han ikke tænker over det. Ja, det tror jeg, det kan være. Der er mange af dem, der tænker sådan, altså masser af sådan, der tænker sindssygt meget over det. Ja. Altså hvis han brænder en gang, så brænder han 4 gange i streg eller sådan noget. Ja, jeg tror, han brænder 3 i streg eller sådan noget. Ja, det er det. Og der er en enkelt sektion, jeg tror ikke, hvis han brænder, så scorer han på det næste. Altså, God bold! God bold, Bas! kæft, han scorer en del bare. Hvem? Ja, det er mega god. Det er virkelig i topform. Ja. Nej, jeg er virkelig. Der er ikke noget, der kommer forbi Damgaard endnu. Nej, det er rigtigt. Han er haft en god år. Helt ud, Dam. Helt ud, Dam. Godt lavet det der. Kom, retur. Så Damgaard, kom så Damgaard. Det var den første rigtige aflevering, jeg lavede. Du var faktisk okay. Du var et okay hold AB, da de var U13. Ja, de er jo stadig meget gode med, altså, jeg ved ikke. Altså,
den der nye tilgang, det har, Ja. det har måske ødelagt det, vi havde sammen. Du ved. Ja, jeg tror også. Det er ligesom, hvis I får rigtig meget tilgang, så vil det måske også ødelægge jeres hold. Ja. Men jeg synes, vi har fået de rigtige spillere ind. Ja. Simon passer. Nej. Ja. Hvem har I ellers fået? Hvad? Hvem har I fået ud af Simon? Vi har fået Damgaard, han spiller jo Schiff, og Merte, Valde. De var også med i uge 14. Ja, men jeg er uge 30. Kun Simon, vi har fået som... ja. Det var både Lars, Korner, Men vi fik også mega mange i uge 30. Karl. Jamen, der er Karl ikke meget god. Jo. Så det er ret. Hvad? Det er fantastisk. Det går hurtigt. Det er helt fantastisk. Der skal være kendt, at vi har trykket på. Hvad? Nej, hans far døde. Er det rigtigt? Han døde af kræft. Hun var nede i klubben, og hun var ikke her. Er det længe siden? Hvad? Er det længe siden? Ja, han var sådan 5 år, tror jeg. Jeg ved ikke. Rasmus. Han har spillet her helt lige siden han var helt lille. Er det rigtigt? Ja. Han var rigtig god i kor. Ja. Det var en bas. Han har også spillet HK hele tiden. Han har bare spillet for Norvetter. Jeg har også hele tiden spillet. Og vi har masser af... han har spillet i Skjold. Jeg tror, han kom i 12. Altså, han spillede for Skjold 01, Skjold 02. Ja. De er ikke gode. De er meget tekniske og sådan noget, ikke? Men... Så det er fedt, at det godt. Ja. Ja, det var meget godt. Nu er en god kamp, Gustav Bro, han har spillet. Hvad? Ja, han har ikke haft så meget arbejde med. Han har heller ikke været helt god. Jeg kan godt lide at sidde med det. Victor, ja. Så er ikke så meget. Nej, det er ikke nok. Ja, han er allerbedst i. Hvis mig og Victor starter ind, så er det sådan, så meget op. Victor han er god og lidt meget fin offensiv og mega god defensiv.
Bakke. Nøj! Godt, drenge! Okay. Ja, det er meget fint, det der. Lige det der tjekkmål. Nå ja, de har sgu en udvikling. Jeg vil sige, at det er overraskende, hvor meget I dominerer på bolden. Ja, det er rigtigt. I forhold til det hold, I spiller med. Rent teknisk er det jo stærkt. Det er jo hold, ja. De er bare stærkere end de her. Ja. De vinder alle styr. Ja, de har mange små år. Men det var også derfor, de fleste de var af fra Nordsjælland, det er fordi de var for små. Præcis. Sådan. Og Dam går rundt. Ja, han er meget hurtig. Jeg er i hvert fald ikke langsom. Ja. Er Lasse den hurtigste på jeres hold? Hvem er det? Magnus er også ret hurtigt. Ja, det er rent nok. Tjena er også Tjena hurtigt på de korte meter. Ja. Jeg kunne også hurtigt på de lange meter. Det er så bare... Jeg kunne blive noget... Prøv at sætte en dårlig aflevering igen. Ja, det er rent nok. Hvor spiller han bag ham? Eller lige førende på? Ja, også der igen. Han har spillet rundt. Det gør de hele tiden, de der to. Det er begge to, der gør det. Og det er deres tiger der, han er et psyko. Hvem? Deres tiger. AB, ham der fik gult. Han er ikke kommet ind igen. Ja. Hvis du er dårlig? Han er tyk, siger du? Nej, han er hård. Ja, præcis. Og jeg vil da 20 kroner på et forrødt. Hvis vi scorer igen, så... Har I egentlig spillet jeres første turneringskamp? Sådan. Kom så, kom nu! Yeah! Sådan, Simon! For han der rykker over 10'er. Sådan, drenge! Vi har meget solidt forsvar. Der er ikke meget at komme forbi der. Vi har, altså, begge to mega stærke og har nogenlunde en god fart. Hvad er det, han vinder til en forsvarsspiller, jeg har haft før i Virum? Hvad? Hvad er det, han vinder til en forsvarsspiller, jeg har haft før i Virum? En, der hedder Frost. Han hedder ikke Frost.
frosttilstand. Er han vores eller hvad? Hvad? Nej. Ja, 17 år. Godt ras. Eller sindssygt meget. Så han også det der med styrken i luften og Ja. den måde han løber på også. Og sådan. Men Frost var bare lidt tungere end Mærte, tror jeg. Men Mærte har gået til atletik, fordi han var for langsom. Godt ras. Nu er det i hvert fald kommet over med det andet hold. Ja. Men har I spillet jeres første ligakamp nu? Turneringskamp? Ja. Hvornår starter jeres? Starter i morgen. Det er der, vi skal spille med ude. Har du haft dem? Har du haft dem udover her? Skal I vinde den? Det vil jeg sige, at vi er meget bedre hold end dem i hvert fald. Problemet er bare, at banen er pisse dårlig, så alt kan ske. Desværre. Jeg kan på et tidspunkt spille på en grusbane. Altså med rigtig sten. Jeg har også spillet. Det er helt væk. Jeg har også spillet på grus før. Ja, det er Dengang der ikke var kunstgræs, så kunne du ikke spille på græsbanerne om vinteren. Så skulle du spille på grus. Så var det noget, I gjorde det sidst? Ja, selvfølgelig. Det var det eneste, vi gjorde. Selvom hvilken række man lå i, så spiller man på det. Det er sådan noget... Der er jo ikke en græsbane. Sådan noget Nordsjælland og sådan noget. Nej, ikke alle hold. Hvorhen var der grusbaner? Grusbaner over det hele. Eller der var i hvert fald. Der er også grusbaner herovre. Ja, godt, Markus! Godt, der er en god. Det er dårligt, det der dommer. Farligt. Det var godt indlæg. Ja. Kom Josef, kom Josef! Lyve. Sådan. God bold. Kom ned, Gustav! Sådan. Hvorhen spillede du i dine unge dage? Jeg spillede i Avarta. I hvad? I Avarta. Vi lå i Øst 1 dengang. Eller det hed det ikke dengang. Det hed første division. Det hed 15, 14 og 13. Var du god? Jeg tror, jeg var meget aggressiv og var den der trak mange kort og sådan noget, ikke? Så var jeg den, der holdt stykken med det. Du er også skadet også. Jeg har også været meget. Nej, slet ikke samme type. Slet ikke. Mere den, der lå der. Jeg var mere sådan en, der lå det. Ja, Gattuso måske mere, ikke? Det er et størst. Så jeg var mere, måske den der type, ikke? Man kan bare se ham, ja. Var du også meget skadet? Ja? Det er også rigtig svar. Ja, selvfølgelig blev jeg meget skadet, men jeg blev ikke skadet, ligesom du gjorde. Jeg gik ind i alt og spillede videre, selvom hvad andet der skete. Det var også dumt. Så fik jeg slatterknæ. Så røg karrieren. Lige efter det. Så tog man det bilen i stedet for. Fordi at man tænker om... Godt, Nick! Mistede du så fuldkommen lysten for det, altså alt fodbold, og kan jeg ikke se det, eller hvad? Nej, jeg elsker det stadig. Jeg var fodboldtræner ved siden af. Hvad hedder det? Så det var ikke noget, jeg sådan mistede lysten for. Men jeg var altid gerne i gang igen, men knæet det tillod det ikke. Altså jeg blev skadet. Jeg var skadet i 1,5 år eller sådan noget. Så cirka med knæet, det var i hvert fald der omkring, ikke? Ja. Da jeg kom helt i gang igen og kom i kamp igen. Så spillede jeg 2 kampe, så blev jeg skadet igen. Så fik jeg ved at skulle vinde en halvt år mere, og så gad jeg ikke. Ja, det kan jeg godt forstå. Så gad jeg ikke, så stoppede jeg bare. Jeg havde også, på det der 1,5 år havde jeg også taget ekstremt meget på og sådan noget, så det var rigtig svært at komme tilbage igen. Ja. Så det var svært. Skader ødelægger virkelig alt. Skader ødelægger virkelig alt det sjove.
Man kan ikke, man kan ikke lave noget. Der er nogen, der er uheldige, der er andre, der er heldige. Sådan er det. Jamen, jeg er meget uheldig, at jeg er sådan noget skader. Dine skader, var det sådan nogle tøseskader? Sådan nogle skader havde jeg aldrig. Jeg havde kun skader, fordi det gik i duel. Du var ikke en duel over. Det er en tøsdreng, der springer lidt fra alt. Nej. Jeg tænker, at jeg skulle ikke glad. Ja, Simon. Det er ikke sindssygt. Ej! Det er gang i første gang, dommer! Hold op. Nej, det er dumt. Hun var bare med i det. Hvad? Det tager tid at forstå. Ja. Det kan også sgu sidst. Når jeg... Med Roskilde. Ja. Hvem var det, der fik det der? Jeg tror, det var Ras. Ja, det er rigtigt. Det var Rasmus. Det var også K. Ja, det var fint. Så det været dumt. Kom, MG. MG vil gerne være anfører, siger han.